Han skal løbe under omstændigheder, hvis det er. Han vil nu. Ja, han løber der. Hold foran os. Hold foran os. Ja, Lad være med at skyde nu. Vent. Jeg har slet ikke våben på ham. De har ikke set os, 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 de har ikke set os. De har ikke set os. Lidt tættere på. Vi skal lige lidt tættere på. Kom, vi skal lige lidt tættere på. Vi burde kun så meget. Kæft, jo et skydeskive der! Fuck, mand. Har de ikke noget boost? Der er en medkit og boost og alt muligt mærkeligt. Jo. Jeg har taget lidt, ja. Bevæger mig bare lidt. Jeg skal væk herfra. Det er ikke godt sted her. Nej. Cirklen er god til os. Ja. Jeg booster lige lidt mere op her. Der er ikke nogen bag os, det er vi enige om. Der klæder der ned fra, så det er kun over for husene er det. Ja, der er nogle af husene med en sniper derovre. Ja, det er ham, som har siddet og haft det sjovt med. Ja, jeg ser en. Tal! Christian, 52, 52, 255. Så du ham? Nej, Kan du se ham? Jo, jeg ser ham der nu. Er han udenfor eller indenfor, eller hvad? Jeg har slået ham ned. Jeg har dræbt ham. Nice. Hvor mange til ned? Fik en. Jeg tænker, hvis der er et hold derinde i de bygninger, hvor fanden er det andet hold så henne? Er de oppe ovenover os, eller hvad? Det ved sgu ikke. Jeg tror herfra. Det kan være, de ligger lige der. Ja, jeg tror, det er noget af den stil. Der bliver smoke over ved det hus nu. Ja, men de ved, de Ja, er der er rigtig nu. godt. Over til højre, vest. Kom på højre. Der er en over i 285 et eller andet. Over Ja. ved det træ. Han ved jeg ikke, om han bliver tvunget til at løbe nu. Jeg er tvunget til at løbe alle sammen. Der er kun 2 tilbage. Den ene, han ligger bag det træ derovre. Jeg Jeg kan prøver ikke se. sig, jeg kaster late. Jeg holder ham bare væk her. Jeg bliver skudt. Jeg knocker ham ned. Ham om bag træet, han er nokket ned. Ja. Netkill. Sådan. Awesome. Godt gået. Og alle 4 overlevede. Det var fandme godt. 2. Vi fik 5. Nice.